Hej der, Thomas. Velkommen til min tutorvideo 2017. Jeg har valgt at starte den her på mit værelse, fordi jeg synes, at det giver et godt indblik i, hvem jeg er som person. Det jeg vil starte med at vise jer, det er, at hver nat, inden jeg skal sove, så ligger jeg og kigger på de billeder, der er her bagved. Alle mine rigtig gode venner. Så dem kan I lige få lov til at se. Men allervigtigst er, hver aften, inden jeg skal sove, så ligger jeg mig ned og ser på den collage, jeg har lavet af mig og alle mine bedste venner. Og de her videoer, de plejer at være til lidt sjov ballade, men jeg vil rent faktisk seriøst vise jer, hvorfor I skal vælge mig som tutor. Hej igen. I mine næsten 2 år på universitetet har jeg lært mange ting, men en af de ting, jeg især har lært, er, at man skal bruge de ældre studerende til fifs og gode råd. Og et af de fifs, jeg har fået fra Peter Nordlyk, er læring om dyden af selvkontrol, som jeg også gerne vil give videre til de nye studerende. Og det vil jeg prøve at bevise ved, at jeg nu i 2 minutter kan holde mig fra de her ting. Dufter også godt, hva'? Godt bare smage lidt. Bare lidt. Bare en lille smule. Det finder de jo aldrig ud af. Kan godt. Ja, kan godt. Ej, prøv at se, der er en fra Star Wars. Hvem? Skat, du har aldrig set Star Wars. Hvad? Skatter. Har du spist hele kagen? Vi skulle dele kagen. Hvor lang tid holdt du egentlig? Et minut. Nå, det var bedre end vi forventede. Det er også veldig meget. Hej igen. Vi fik jo set før, at det der med selvkontrol, det var ikke lige så god en idé. Så I skal i stedet for vælge mig som tutor, fordi at jeg kan danse. Og rustdansen er jo en vigtig del af Russo. Og der er 3 rigtig vigtige elementer, når man skal lave en dans. Første, det er god opvarmning. Så det starter vi med her. Starter. Løber. Sådan lige udstrækning. Også vigtigt. Fortsætter. Når vi så lige er godt varmet op her, så er der nummer 2 vigtige element. Det er gode dance moves. Så jeg har for eksempel et lille her. Vi starter sådan her, og så kører vi igennem, og ud igen, og til den anden side. Og så kører den ellers bare. Ja. Det 3. element, det er, at man skal kunne sætte en koreografi sammen. Og jeg har fået lidt hjælp til denne her, men jeg håber, I vil kunne synes om den alligevel. Vi starter sådan her. Welcome to the candy shop. Så kører den. Jeg kan love jer for, det ser meget bedre ud, når det er mere end en, der gør det. 1, 2, nej! Jeg vil ikke gå nu! 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Ja, det var så alt for mig. Jeg håber rigtig meget, at I overvejer mig som tutor, så vi heller ikke behøver at dele venskabstrioen op. Elsker jer.